Hej fuck hovedet, velkommen til den her video. I dag skal vi lave en fucking vlog. Kom. Vi fik den. Jeg går også overfælder ham, okay? Jeg går overfælder ham. Ej, okay, slap lige lidt. Nej. Hvad laver du? Hvad? Er du sådan fuldstændig fucked i hovedet, eller hvad? Vi har to gæster med. Ja. Kom lige ind i billedet. Ja. Vi laver lige en lille challenge, hvor jeg skal bære sig. Ja, okay. Jeg tror bare, jeg går nu. Fuck, mand. Jeg skal væk herfra. Det er mærkeligt, det her sted. Dobbelt op. Dobbelt op. Bum, bum, bum. Dobbelt op. Bum, bum, bum. Bum, bum, bum. Bum, bum, bum. Dobbelt op. Bum, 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 bum. Ej, hvad er det der? Hvad er det? Det skal være ordentligt her, fordi der er fuldstændig... Der er tiger i hele den her jungle. Der er tiger derude, og der er får. Og får det, de tiger, det er næsten det samme, ikke? Men se, det er et tigerspor, det der. Der har været en tiger her. Kom, den her vej. Se, et til tigerspor, et til tigerspor. Der er flere tigerspor. Jeg kan mærke, der kommer en tiger nu. Vi er nødt til at gå. Hussein og de to personer, der var der før, de er ikke med mere. Ej, det var bare for sjovt. Det er det ikke. De er faktisk bare sjovt. Her er den berømte stol, som hedder... Den er meget sjov. Dilla-stole. Det er bænkebidernes største fjende. Det er der stol.